gader, høje huse. En af tidernes små store hitlister til en med den her, jeg vil bo på Vesterbro. Nogen vil mene, det er et kedeligt syn, men jeg ved, jeg bor i den bedste del af byen. Jeg vil bo på Vesterbro, med dem folk, jeg kan lide. Folk jeg kender, og gamle venner, jeg vil bo på Vesterbro. Ja, alting jævnt og enkelt. Kom, gå en tur med og kig på Istedgade. Små butikker, mennesker der tager lige. Så er der frække damer i en lunkepø. Ja, samtidig vil jeg være en ren djævel ind på bytrafikken. Jeg vil vide eksakt i hvor og hvornår jeg kunne tage hjørnet på to hjul. Jeg vil kalkulere trafikken undervejs, som i et skakspil. Jeg vil kende alle genvejene og smuthullerne. Jeg vil nådesløst gennemskue de andre bilisters fortvivlede manøvrer. Og jeg vil ikke tøve med at kritisere deres kørsel. Jeg vil højt og underholdende kommentere den, mens jeg selv kunne se...